Det er en meget ensom tilværelse at lege forfatter. At kunne gå ind af den her dør, den her fine store dobbeltdør på hjørnet af Vognmagergade. Det er min dør ud og min dør ind til det sted, hvor jeg hører til, hos Lingheit & Ringhof. Dernede, der er børnebogsafdelingen. Det er der, hvor de læsere, som skal være fremtidens læsere, bliver skabt. Goddag. Goddag. Ja, stakkels Lotte, hun skal køre rundt med mig til Kolding og Odense. Og ja. Lotte, hun, det er svarer klokken 2 om natten og klokken 6 om morgenen. Lige meget, hvad jeg spørger om. Så nu står Lotte mellem mig og resten af verden. Og det kaster ret godt af sig, vil jeg sige. Ja, mit liv er blevet noget bedre og noget lettere. Og ja, jeg får råd til huslejen, måske på et tidspunkt. Og så går vi hele vejen ned gennem alle led i produktionen. Fordi det er ikke produktionen, det er håndværk, det her. Og hver har sin del af, at vi ender med den bedst mulige og smukkeste bog, man kan bringe ud til læserne. Goddag, min ven. Du får lige en muteret virus. Hvad har du? Har du fået en delta? Jeg håber det, men der er kommet en efter. Der er kommet en til nu. Som er farligere? Ja. Og det her, det er Søren Anker Madsen. Eller The Son of San. Jamen, altså, du burde i stedet for, Johnny Reimer, burde det være dig, der var vært på TV Charlies danstopprogram. Hvad synes I om? En bog bliver ikke lavet af én person, den bliver skrevet af én person, den bliver redigeret af én person. Den bliver tilrettelagt grafisk af en person. Den bliver sat i tryk af en person. Den bliver sat i produktion af en person. Alle målene skal stemme. Alt skal passe. Ja, hvad for en har I valgt? Det står til at blive en moderne klassiker. Er det ikke smukt? Jo. Rikke, hun vasker manuskriptet, forstået på den måde. Først så læser hun det, og så finder hun alle de steder, hvor der er noget galt. Hvor der er logiske inkonsistenser, hvor man ikke rigtig forstår, hvor man er henne, hvor der mangler en eller anden formidlende overgang. Rikke kan det umulige, det er, at hun kan se det, som ikke er der. Og hun gør det ikke kun én gang, fordi så skriver jeg det om, så gør hun det igen. Så skriver jeg det om, så gør hun det én gang til, og så gør hun det én gang til. Så Rikke er den person, der sørger for, at når der kommer en bog, så vil alle de kvævlandforrygte læsebrevsskribenter, der leder efter fejl, ikke have noget at komme efter. De findes. Jamen, og det her, det skulle man også bare tro, at det er en sofagruppe eller sådan et sted. Men for et år siden, der kom jeg herind på forlaget. Det var faktisk min 60-års fødselsdag, og der er ingen familie, så jeg havde ikke rigtig nogen fejret med nogen. Jeg skulle ind med noget herinde og snakke om det. Så kommer jeg herned, og så står de her alle sammen. Sune og Rikke og Lotte og Søren og Lars kom også forbi. Og så var der kage med lys på, og så sang de min fødselsdagssang. Og så gav de mig endda en gave, som var en antik mønt fra Romerriget med kejser Augustus på. Og så sad de og holdt fødselsdag for mig, og så tænkte jeg, hold nu fest, mand. Hvad kan man forlange mere af et forlag og af livet? Jeg blev meget, meget, meget rørt. Det gjorde jeg sgu. Man skal passe meget på, hvad for nogle stole man sætter sig i, og om man kan fylde dem ud. Og den her stol, den er der ikke ret mange, der kan fylde ud. For det er ham her, Lars Boskov, der har ansvaret for det hele. Så kære Lindhardt Ringhof, jeg tror, det er meget godt, det ikke er mig, der er direktør, men mig, der er forfatteren. Tusind tak for hele den her gang, og for alle dem, I er, og for alt det, I gør og giver mig og alle de andre forfattere. Tusind tillykke med de 50 år. Og må vi få 50 år til, og tillykke med den.